Hej alle sammen. Tak for sidst. Nogle af jer snakket lidt om kørestrømsledninger og master. Så jeg tænkte, jeg ville lave nogen i 3D-print, som kunne bruges i hvert fald som dummy-master. Nu må vi se, om de også kan bære en reel tråd. De er en lille smule fleksible. Eventuelt så kunne man jo lige en stump wire bagpå og lege det og en jordledning. Nå, men anyways, de kan 3D-printes. Den første udgave her er lavet, så man selv skal bukke udlæggerne. Ikke verdens flotteste udlægger, men den er der. Når Netto engang får nosset sig sammen til at sende mig nogle Fisman 4171, så laver jeg et nyt sæt master, som på en eller anden måde kan tage fat i dem. Der er også en masse fødder, som man kan montere i anlægget. Og så kan man ploppe masterne i, hvis man har lyst til at tage dem ud under transport for eksempel. Den dobbelte mast er lavet til, at man på samme måde, man monterer udlæggerne heroppe. Og så kan den dække over 2 spor med 66 mm afstand mellem sporcenter og ca. 36 mm fra sporcenter ud til masten. Så har de fået en gang burnt sienna brun. Det ligner næsten cortenstål.